Mühe. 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 Bär. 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 Cat. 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 Hun. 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 Ko. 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 Rev. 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 Frø. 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 Hest. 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 Løve. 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 Mus. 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 Myre. Myre. Bær. Bær. Kat. Kat. Hun. Hun. Ko. Ko. Rev. Rev. Frø. Frø. Hest. Hest. Løve. Løve. Mus. Mus. Svin. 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 Kanin. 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 Klasseværelse. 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 Bestil. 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 Bestil.
Skrivebord. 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 Dør. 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 Etage. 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 Blomst. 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 Vind. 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 Svin. Svin. Kanin. Kanin. Klasseværelse. Klasseværelse. Bestil. Bestil. Skrivebord. Skrivebord. Dør. Dør. Etage. Etage. Blomst. Blomst. Vind. Vind. Lektie. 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 Studerende. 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 Stol. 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 Læme. Læme. Læm. Læm. Hånd. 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 Ben. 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 Fod. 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 Ansigt. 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 Øj. Øj. Øj.
Øj. Næse. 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 Lektie. Lektie. Studerende. Studerende. Stol. Stol. Læme. Læme. Hånd. Hånd. Ben. Ben. Fod. Fod. Ansigt. Ansigt. Øj. Øj. Næse. Næse. Ører. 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 Mund. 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 Hals. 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 Mad. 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 Bøf. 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 Brød. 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 Slik. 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 Kylling. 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 Æg. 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 Fisk. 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 Ører. Ører. Mund. Mund. Hals. Hals. Mad. Mad. Bøf. Bøf.
brød, brød, slik, slik, kylling, kylling, æg, æg, fisk, fisk, marmelade, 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 kartoffel, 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 ris, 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 sukker, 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 vand, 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 mælk, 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 åben, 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 tæt, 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 komme, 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 gå, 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 marmelade, marmelade, kartoffel, kartoffel, ris, ris, sukker, sukker, vand, vand, mælk, mælk, åben, åben, tæt, tæt, komme, komme, gå, gå, se, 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 holde øje,
Holde øje. Holde øje. Holde øje. Lyt. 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 Sige. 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 Fortælle. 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 Sæd. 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 Stå. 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 Begynde. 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 Start. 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 Opkald. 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 Se. Se. Holde øje. Holde øje. Lyt. Lyt. Sige. Sige. Fortælle. Fortælle. Sæd. Sæd. Stå. Stå. Begynde. Begynde. Start. Start. Opkald. Opkald. Gør. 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 Hjælp. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Blæv. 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 Terninger. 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 Terninger.
Koge. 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 Bage. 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 Sted. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Et hår. Et hår. Et hår. Gør. Gør. Hjælp. Hjælp. Vær godt. Vær godt. Blæv. Blæv. Terninger. Terninger. Koge. Koge. Bage. Bage. Sted. Sted. Vil have. Vil have. Et hår. Et hår. Købe. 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 Løb. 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 Hoppe. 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 Dans. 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 Spille. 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 Fangst. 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 Syn. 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 Svømme. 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 Skære. Skære. Skære.
Skære. Tegne. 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 Købe. Købe. Løb. Løb. Hoppe. Hoppe. Dans. Dans. Spille. Spille. Fangst. Fangst. Syn. Syn. Svømme. Svømme. Skære. Skære. Tegne. Tegne. Rør ved. Rør ved. Rør ved. Rør ved. Skrig. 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 Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Takke. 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 Møde. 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 Vask. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Vær. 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 Flyve. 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 Vente. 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 Rør ved. Rør ved. Skrig. Skrig. Synes godt om. Synes godt om. Takke. Takke. Møde. Møde.
Vask. Vask. Have på. Have på. Vær. Vær. Flyve. Flyve. Vente. Vente. Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Dø. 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 Bene. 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 Direkte. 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 Efter. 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 Igen. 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 Ved. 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 Ned. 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 Tidlig. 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 Nu. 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 Hold op. Hold op. Dø. Dø. Bene. Bene. Direkte. Direkte. Efter. Efter. Igen. Igen. Ved. Ved. Ned. Ned. Tidlig. Tidlig. Nu. Nu. Meget.
meget, meget, meget. Hvornår? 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 Hvor? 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 Lykkelig, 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 lykkelig. Pæn, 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 pæn. Kold, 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 kold. Fedt nok, fedt nok, fedt nok, fedt nok. Ud, ud, meget, meget, hvornår, hvornår, hvor, hvor. Lykkelig, lykkelig, pæn, pæn, kold, kold, fedt nok, fedt nok. Hed, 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 varm, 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 varm. Sød, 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 stor, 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 stor. Lille, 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 lille.
Gren. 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 Snavset. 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 Tør. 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 Våd. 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 Hurtig. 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 Hed. Hed. Varm. Varm. Sød. Sød. Stor. Stor. Lille. Lille. Ren. Ren. Snavset. Snavset. Tør. Tør. Våd. Våd. Hurtig. Hurtig. Langsom. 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 Godt. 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 Dårlig. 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 Hårdt. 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 Let. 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 Høj. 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 Lav. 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 Lang. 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 Kort. Kort. Kort.
kort, gammel, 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 langsom, langsom, godt, godt, dårlig, dårlig, hårdt, hårdt, let, let, høj, høj, lav, lav, lang, lang, kort, kort, gammel, gammel, ung, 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 færdig, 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 færdig. Rik, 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 farve, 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 grøn, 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 rød, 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 gul, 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 sort, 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 blå, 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 dyr, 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 færdig, færdig, rik, rik, farve, farve, grøn, grøn,
rød, rød, gul, gul, sort, sort, blå, blå, dyr, dyr, delfin, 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 elefant, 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 ged, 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 slange, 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 bryst, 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 skulder, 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 tommelfinger, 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 to, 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 ten, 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 delfin, delfin, elefant, elefant, ged, ged, slange, slange, bryst, bryst, skulder, skulder, tommelfinger, tommelfinger, to, to, tand, tand, mave, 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 knæ,
knæ, knæ, knæ, tilbage, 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 tilbage. Albu, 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 læge, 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 læge. Arme, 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 tandlæge, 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 tandlæge. Lærer, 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 politimand, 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 politimand. Brandmand, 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 mave, mave, knæ, knæ. Tilbage, tilbage, albu, albu, læge, læge, arme, arme. Tandlæge, tandlæge, læger, læger, politimand, politimand, brandmand, brandmand. Familie, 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 for, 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 for. Mor, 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 forældre, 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 forældre. Farfar, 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 farfar,
Bedstemor. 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 Datter. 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 Søn. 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 Tante. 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 Onkel. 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 Familie. Familie. For. For. Mor. Mor. Forældre. Forældre. Farfar. Farfar. Bedstemor. Bedstemor. Datter. Datter. Søn. Søn. Tante. Tante. Onkel. Onkel. Nevø. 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 Skoleforsyning. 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 Taske. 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 Blyant. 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 Lineal. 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 Penalhus. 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 Viskeleder. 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 Notesbog. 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 Lim. Lim. Lim.
Lim. Morgenmad. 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 Nevø. Nevø. Skoleforsyning. Skoleforsyning. Taske. Taske. Blyant. Blyant. Lineal. Lineal. Penalhus. Penalhus. Viskeleder. Viskeleder. Notesbog. Notesbog. Lim. Lim. Morgenmad. Morgenmad. Frokost. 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 Aftensmad. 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 Køkken. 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 Svinekød. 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 Peber. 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 Grøntsag. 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 Gaffel. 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 Kniv. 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 Plade. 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 Tøj. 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 Frokost. Frokost. Aftensmad. Aftensmad. Køkken. Køkken. Svinekød. Svinekød. Peber. Peber.
grøntsag, grøntsag, gaffel, gaffel, kniv, kniv, plade, plade, tøj, tøj, kasket, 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 stoler, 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 jakke, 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 bukser, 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 sko, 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 nederdel, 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 sokker, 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 skjorte, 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 sport, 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 cykel, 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 kasket, kasket, stoler, stoler, jakke, jakke, bukser, bukser, sko, sko, nederdel, nederdel, sokker, sokker, skjorte, skjorte, sport, sport, cykel, cykel, fodbold, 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 undersøgelse,
Undersøgelse. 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 Ankomme. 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 Afslut. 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 Punkt. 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 Underviser. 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 Lærer. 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 Spørg. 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 Svar. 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 Læs. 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 Fodbold. Fodbold. Undersøgelse. Undersøgelse. Ankomme. Ankomme. Afslut. Afslut. Punkt. Punkt. Underviser. Underviser. Lærer. Lærer. Spørg. Spørg. Svar. Svar. Læs. Læs. Tale. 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 Skrive. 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 Tænke. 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 Forstå. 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 Ros. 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 Ros.
Hvile. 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 Prøve. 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 Bro. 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 Lagermad. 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 Hugge. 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 Tale. Tale. Skrive. Skrive. Tænke. Tænke. Forstå. Forstå. Ros. Ros. Hvile. Hvile. Prøve. Prøve. Bro. Bro. Lagermad. Lagermad. Hugge. Hugge. Fylde. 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 Drikke. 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 Spise. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Tælle. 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 Betale. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Få. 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 Låne. Låne. Låne.
låne, sælge, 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 fylde, fylde, drikke, drikke, spise, spise, brug for, brug for, tælle, tælle, betale, betale, lave om, lave om, få, få, låne, låne, sælge, sælge, god fornøjelse, god fornøjelse, god fornøjelse, god fornøjelse, mailing, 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 inviter, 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 finde, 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 trække, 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 skubbe, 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 tage, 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 pause, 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 kontakt, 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 tur, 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 god fornøjelse, god fornøjelse, mailing, mailing, inviter, inviter, finde, finde, trække, trække,
skubbe skubbe tage tage pause pause kontakt kontakt tur tur følge efter følge efter følge efter følge efter råbe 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 følge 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 undskyldning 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 håber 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 bekymrer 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 kærlighed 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 had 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 smil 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 grine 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 følge efter følge efter råbe råbe følge følge undskyldning undskyldning håber håber bekymrer bekymrer kærlighed kærlighed had had smil smil grine grine søn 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 trøm
Trøm. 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 Kontroller. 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 Børste. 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 Køer. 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 Besøg. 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 Arbejde. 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 Dræbe. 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 Holde. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Søvn. Søvn. Trøm. Trøm. Kontroller. Kontroller. Børste. Børste. Køer. Køer. Besøg. Besøg. Arbejde. Arbejde. Dræbe. Dræbe. Holde. Holde. Gå glip af. Gå glip af. Pluk. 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 Sitte. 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 Passer. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Sit. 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 Sit.
Post. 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 Sinne. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bliv. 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 Efterår. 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 Pluk. Pluk. Sætte. Sætte. Passer. Passer. At vise. At vise. Sæt. Sæt. Post. Post. Sende. Sende. Bevæge sig. Bevæge sig. Bliv. Bliv. Efterår. Efterår. Blæse. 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 Dyrke. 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 Grå. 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 Lila. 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 Følelse. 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 Vred. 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 Trist. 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 Undskyld. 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 Vær. Vær. Vær.
Vær. Blæsende. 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 Blæse. Blæse. Dyrke. Dyrke. Grå. Grå. Lilla. Lilla. Følelse. Følelse. Vred. Vred. Trist. Trist. Undskyld. Undskyld. Vær. Vær. Blæsende. Blæsende. Overskyet. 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 Sur. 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 Saltet. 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 Alene. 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 Smuk. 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 Grim. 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 Sulten. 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 Fuld. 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 Dyrt. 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 Billig. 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 Overskyet. Overskyet. Sur. Sur. Saltet. Saltet. Alene. Alene. Smuk. Smuk.
Grim. Grim. Sulten. Sulten. Fuld. Fuld. Dyrt. Dyrt. Billig. Billig. Fraværende. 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 Til stede. Til stede. Til stede. Til stede. Store. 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 Ret. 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 Won. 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 Syg. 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 Lige. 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 Sikker. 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 Tørstig. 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 Tyk. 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 Fraværende. Fraværende. Til stede. Til stede. Store. Store. Ret. Ret. Rund. Rund. Syg. Syg. Lige. Lige. Sikker. Sikker. Tørstig. Tørstig. Tyk. Tyk. Tynd. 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 Svag.
svag, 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 stærk, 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 stærk. Begge, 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 begge. Et kors, et kors, et kors, et kors. Rundom, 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 rundom. Baglæns, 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 baglæns. Bag, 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 bag. Måske, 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 måske. Aldrig, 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 aldrig. Tynd, tynd, svag, svag. Stærk, stærk. Begge, begge. Et kors, et kors. Rundt om, rundt om. Baglæns, baglæns, bag, bag, måske, måske, aldrig, aldrig.